Halsnæs hjemmeservice til både privat og erhverv hos Merent Nu. Hos Merent Nu tilbyder vi privat rengøring og erhvervsrengøring i Halsnæs, Hillerød, Frederiksværk, Gribskov, Frederikssund, Hundested. Vi er dedikeret til at levere den bedste hjemmeservice i Halsnæs Kommune. Vi efterlader dit hjem eller kontor rent og indbydende. Vi lægger stor vægt på kvalitet og tilfredshedsgaranti. Vi lever af glade kunder, og vi elsker at modtage kundereferencer på vores rengøring. Vi tilbyder professionelle rengøringstjenester med over 10 års erfaring og fokus på kvalitet. Med førsteklasses produkter og klar kommunikation leverer vi fremragende resultater til konkurrencedygtige priser. Rengøringstjenester i det private hus. Hovedrengøring i det private hus. Vedligeholdelse af rengøringen i lejligheden. Kontorrengøring er nødvendig i betragtning af de mange af genstande, produkter og stoffer, der gennemsyrer hver dag gennem sådanne steder. Når det kommer til hovedrengøring, kræver et hvert hjem, uanset hvor lille eller stort det er, tid og opmærksomhed. Merent Nu kommer til redning for jeres behov ved at tilbyde en professionel rengøringsservice til høje standarder af sommerhuse.